I dag skal vi lære om noget, der hedder sinus og cosinus. Sinus og cosinus bruger vi til at studere trekanter. Lad os sige, at vi har en retvinklet trekant. Lad os sige, at den her retvinklede trekant har hypotenusens længde lige med 1. Lad os sige, at hernede befinder vinklen theta sig. I så fald så vil afstanden her, den ene katete, den vil have størrelsen og den modstående katete vil have størrelsen sinus til theta. Det her er selve definitionen på, hvad sinus og cosinus de er. Så hvis jeg mere generelt har en trekant her, der kan have forskellige længder. Stadigvæk en retvinklet trekant. Lad os sige, at den her har længden A, den her har længden B, og den her har længden C. Og igen har vi herinde vinklen theta. Her har vi så, hvis vi skal bruge herover, så hver gang den her hypotenusen, hver gang den er 1, så er den hosliggende katete cosinus til theta. Så hernede, hvis vi skal oversætte det her til, så bliver cosinus til theta forholdet mellem den hosliggende katete og hypotenusen. På samme måde er sinus bliver forholdet mellem den modstående katete og hypotenusen. Endelig findes der også tangens til theta, som i sin enkelhed er modstående katete delt med hosliggende katete. Og den er selvfølgelig også lige med så sinus til theta delt med cosinus til theta. Så længe theta ikke er 90 grader. Vi kan bruge det her til at bestemme kræfter. Og der er faktisk ikke så meget mere, man kan sige end lige det her. Udover at huske det her billede. Den katete, der ligger hos vinklen, det er cosinus. Den, der ligger modsat vinklen, det er sinus.